alle sammen. Mit navn er Marcel, og jeg er målmand på det sydslesvigske fodboldlandshold. Vi er fra det danske mindretal i Tyskland, og jeg står faktisk her ved en af Europas mindste grænseovergang. Så bag mig, der ser I Tyskland, og lige så snart jeg vender mig om, så kan I se Danmark bag mig. Vi fra det danske mindretal har været med i Europeada-familien lige fra starten af i 2008, så når vi næste sommer rejser til Cannes, så kommer vi til at være med for 4. gang. Jeg personligt har været med 3 gange nu, og jeg må helt ærligt sige, at det er nogle helt specielle, helt unikke oplevelser og erfaringer, man tager med hjem fra Europeada. Det har det været for 2 gange nu, og det kommer det helt sikkert også til at være, når vi næste sommer er i Østrig og Slovenien. Så ikke kun mig personligt, men sikkert også hele holdet fra det danske mindretal ser rigtig meget frem til, når vi skal mødes til Europeada 2020 næste sommer. Everybody, stay healthy, see you next summer, and always remember, grow a mo, save a bro. See you then.